Jo, hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en video her Separation på for main min... transport complete. Group A delivered to Calistian region. Ja, All her på min pioneers kanal. functional. Initiating I dag skal dispersion. vi spille Satisfactory. Og Attention pioneer. det bliver I am meget Ada, spændende. your Gider hun da ikke at personal tie instance stille, of the mand? Artificial directory and assistant. Nå. Welcome to the Fixit Incorporated. Ja, vi skal Save the spille Date program. Satisfactory. Og A Fixit hun larmer pioneer helt vildt. has Holy 3 shit. core assignments. Det bliver meget sjovt, Construct. håber jeg. All pioneers must follow Tænker jeg at lave det Fixit til en serie. guidelines and instructions when constructing any building. Automate. Every pioneer is responsible for setting up and managing efficient pipelines, outposts, and power infrastructure. Explore and exploit. Fixit selected planets are rich with resources suitable for direct use or further investigation. Stay within your designated. Damn. And that is why the world is counting on pioneers like you. Fixit. Short-term solutions to long-term problems. Initiating planetfall. Yuppie. Atmospheric entry in 3, 2, 1. Beginning aero assist. Drag within acceptable parameters. Descent phase begun. Decelerating. Deploying parachute. Deploying backup parachute. Skipping parachute. Nå, Landing Oh, phase okay. begun. Parachute. Activating retro propulsion. Touchdown. Planetfall complete. Drop pod integrity nominal. Omni situational exploration suit nominal. Pioneer. Acceptable. wow. Congratulations. You are the third in your region to survive planetfall. Hmm. Welcome to Massage 2, ABB, in the binary system of Akicha. Loading objective-based introduction. Begin onboarding. Kan man bare tage alle? First eller? contact safety tool supplied due to presence of alien megafauna. Adhere to Fixit procedure and equip the Fixit Inc. Xeno Zapper before leaving the drop zone. Ja. Potential edible collected. If consumed before authorized as interrupting previous message for higher priority message. Nå, sorry. Roger! Next objective. Dismantle the drop pod. Fixit Incorporated as cost-effective and efficient. We do not waste. The drop pod will be recycled to construct the first stage of the habitat and utility base, often referred to as the F. hub. Okay. Så F for delete. Next objective. Use the resource scanner to find and collect additional iron to be able to build the hub. If you cannot find iron, be assured scans of the planet have revealed sufficient iron Nødder. sources. Wow. Okay, der er bare sådan 3 livscener der. Hvad tager jeg? Ah! Potential edible collected. Føj. Eating it and surviving does not count as a valid field test and does not generate enough data for Fixit to make an informed Jeg ved, hvad decision. jeg skal bruge de her blade til. Store this potential resource for later use. Dumme ting. Protesten. Der er flere nødder. Så skal jeg... Normalt. Okay. Next objective. Use the build gun to construct the hub. Whoa. Iron is a base component necessary for all near future progress, so ensure you build the hub close to iron sources. Fixit does not pay by the kilometer. Det var ellers ærgerligt, at de ikke gjorde det. Lige der.
Hub foundation built. The hub Crafting. terminal and crafting bench are only the humble beginnings of a successful Fixit pioneer, but essential for the next steps of onboarding. Hvis det er Once mit hus, finished, så er det the godt nok hub will billigt. function as your base of operations. Next objective, complete hub upgrade 1. Hop upgrade. Nå, så der skal jeg bruge. Okay, så jeg skal select den. Sådan der, så skal jeg herind, eller hvad? Lave 10 af dem her. Ja, tak. Hub upgrade 1, storage and frame, completed. Okay, Equipment like the storage. portable miner can now be made in the workshop. Congratulations on completing your first milestone, the first of many providing access to new recipes and technologies for the Then- Fixit Oh, mission. let's go. Next objective, complete hub upgrade 2. Smelter. Og kabel. Og powerline. Nå, men jeg skal have noget mere iron. Løb, løb, løb. Hvad er det for en? Den er syg, den der. Jeg sidder fast i stenen. Samples of new alien species acquired. Notable features are blunt teeth, suggesting it is herbivorous, and a thickly plated skull and spine, suggesting it is proficient at inflicting and receiving blunt force trauma. Preserve the remains for later study. Sådan der. Watcha! Equipment workshop. Det kan være, jeg skal bruge sådan en. Nå, jeg laver lige en masse iron. Så bare jeg laver 30, det kan være det nok. Skal 20. 20 af den. Nå, der er ikke nok. Så mange der. Og det er fordi man bruger 3 per. Okay. Og så får man hvad? Hvor mange? Så får man 2. Wow. Hus. Hub upgrade 2, power and shell, Let's get a big completed. The smelter can turn raw ore such as copper and iron into ingots, and the biomass burner generates power when fueled. Fun fact, most of the native flora and fauna is compatible with Fixit technology. Fueling the biomass burner with inappropriate Big materials biomass. will result in deductions or even cancellation of your yearly bonus. Next objective, Oh, you can hold it. complete hub upgrade 3. Let's go. Bioman. Det kan være, jeg skal brænde blade af så for at lave strøm. Så skal jeg bare have en masse blade. Svampe. Nej, der skal jeg ikke ned i nu da. Du er da lidt nøjere end dernede. Skal jeg ikke noget af der. Undskyld, at det har været så længe siden jeg har lavet min sidste video. Men det er fordi, jeg er blevet konfirmeret, og jeg har fået en ny computer og alt muligt. Det er også derfor, det hele er så smooth lige pludselig. Jeg kører med max grafik, mener jeg. Gør jeg ikke det? Ultra. Så hvis jeg skal bruge blade, så til... det er lækkert. Jeg skal ikke have bær.
Og træ. Man kan sikkert også brænde træ. Nå, det er brænderen. Eller hvad? Ja. Brænd. Brænd. Koger. Koger? Men skulle jeg ikke også prøve sådan noget koger noget? Koger ingots og koger vejer. Skulle jeg ikke bruge det til at bygge? Jo, skal jeg 8. Så jeg skal op og have noget koger. Skal jeg bare have en masse blade, jo. Hej, lille ven. Ja, så kan du lære det, kan du. Tak. Bliver nok en af de lidt længere videoer, det her. Den med den her planet, den var helt tømt for budskilt til sidst. Fordi jeg havde bare plukket det hele. Oh my god, hold shift. Og så sådan quick. Okay, godt. Hvad koster sådan en? 5 og 8. Smelter den så? No power. Ledninger. Missing cable. Hvad koster det at lave cable? Nå, så skal jeg have... Okay. Så sådan her. Wow. En void. Men er der ikke måde, jeg kan mine der, uden at jeg skal gøre det manuelt? Det kan være det derinde i den der equipment workshop. 6 og 4. Så hvad koster det? 6 og 4. Portable miner. 2 og 4. Okay, hvordan bruger jeg den? Nå. Og sætter den sådan her. Wow. Spidey. Oh. Wow.
Gør den det bare, eller hvad? Ja. Ja, min stemme den er også gået i overgang i forhold til første gang, eller sidste gang jeg lavede en video. Det tænker jeg også, man kan høre. Hvis I går tilbage bare lige og høre, hvordan jeg lyder i den første, eller dem videoer, jeg har lavet. Slukket den. Kan jeg så ikke bare... Kan man så... Hvordan kan jeg så gøre det? Select recipe. Kan jeg lave kover? Brænder den bladene? Det er sejt. Der er flere. Hvor hurtigt miner. Slukkede den allerede? Det var da hurtigt. Nå. Bum, bum, bum. Hvad var det, den milestone der, den kostede? 20. Hvor mange... Dem af dem kan jeg lave 20 af. Så er de i hvert fald færdige. Bum. Bum. Skal lige have 2 mere. Ja, tak. Opgradere. Hub upgrade 3, interior furnishing, completed. The constructor can produce Right, so simple parts, and power poles allow for the expansion of the power grid. When you make the inevitable mistake, Fixit's dismantling feature is designed to salvage all resources used during construction, in line with our zero waste policy. We understand that Fixit pioneers are only human, and thus prone to error. Next objective, complete hub upgrade 4. Hub upgrade 4. Den her. Hvad er det? Concrete. Det med limestone. Hvor var limestone henne? Lige herovre. Nå, derovre. Okay. Men så skal jeg jo have sådan en miner der med. Eller en miner hedder det. Portable miner. Kan så ikke lige så godt lave en masse.
Oh, wow. Ej, de glitcher. Det gider jeg ikke have. De er stadig cute. Prøv hvor er de søde. Den gør den der sådan der med øjnene, som om den koncentrerer sig. Jeg har lige til 10. Hvad er chancen, seriøst? Skal jeg lave 40 af det her, fordi jeg skal bruge 2? Holy moly. 100, så stopper den, eller hvad? Ja. Ja, okay. Jeg også lige skal sætte sådan miner deroppe på koggeret. Ja. Lige se, hvor er hinanden. Så miner de på liv løs. Jubi! Åh, shit. Nej. Okay, men det er faktisk ikke særlig meget fall damage. Ned. Barrel nut. Den der. Hvad er du i gang med at lave? Det der. Kan du ikke lige... Jamen altså... Sådan der. For jeg glæder mig bare til at have bygget en eller anden fuldstændig sindssyg fabrik. Det er jo det spil, det går ud på at lave en kæmpe fabrik. Meget kår har jeg i forvejen. 9. Jeg skal have meget... Prøv lige med det der. Jeg skal have 40 af det der wire. Det får jeg også. Jeg kan nemlig lave 20 af dem her. Men 75 af dem der. Hold da op, mand. Bare lige lade den blive færdig.
For grafikken er godt i det her. Det er fedt det her. Glæder mig til, at jeg skal være fri for at samle blade for at lave strøm. Mange plader kan jeg lave indtil videre. I hvert fald ikke nok. Constructor. Vent, hvad? 8 af dem. Og hvad var det der for noget andet noget? Reinforced plates. 6 af dem. Og hvor mange? 12 skruer. Constructor. Er det så et conveyor belt det der, eller hvad? Det liner jeg i hvert fald op, hvis man kan. Nå ja, jeg skal lige... Jeg har kun lavet nok til en, så jeg skal lave... Sådan der. Så kan jeg bygge en af dem her. Kan de line op? Ja. Det er cool, men der er jo ikke nogen conveyor belts. Helt. Concrete. For jeg har meget sten her, jo, hvis der er 100 i hver af dem her. Så kan jeg bygge en af dem her selv. Nå. Så skal jeg fjerne den her. Så lav strøm. Okay. Det her det er smart. Så der. Den har så 4 connections. Og så hvis jeg så sætter dig til at lave plader. Det er jo fuldt automatisk det her, nærmest. Mangler bare konvejer og så en måde, hvor jeg ikke selv skal samle blade. Derom jeg nærmest allerede filmet i en halv time, og jeg er kun nået hertil. Okay. Så jeg laver 20 megawatt. Hold da op. Med blade. Og jeg bruger 8. I 2 maskiner. Nice. Det kommer til at tage lidt tid. Det her. Og 69. Nå. Det stod det så ikke længere, men der stod lige 69. For her er dårligt til det her. Sådan der. Jeg kan ikke komme derop. Nej. Men jeg kan komme herop. En hel platform heroppe.
færdig. Frygt, det kommer til at tage lang tid, det her. Jeg ved, hvad jeg unlocker i det næste. Conveyor! Og 3 med inventory slots. Okay, fedt. Der er en flyvende ting. Ja, tag den. Haha. Vi er der næsten nu. 15 mere. Kom nu. Vi er der næsten. Ja, tak. En gang mere. Ej, vi kommer til at have 76. Nej. Lige meget. Boom. Der er unlocket. Hub upgrade 4, landing platform and utilities completed. Conveyor belts connect the output of one building to the input of another Okay. and Jeg ved ikke, om det her transport det var der før, men resources. nu kan jeg komme her i hvert Due fald. to past incidents, I have been asked to issue a clarification. Portable miners, obviously, do not have a connection for conveyor belts. There is nothing to suggest, visually or functionally, that they can be connected to portable miners. If this is something you struggle with, do not worry. Fixit has alternative uses for all their pioneers. Next objective, complete hub upgrade 5. Fuld ud automatisk. Fedt, mand. Så hvis jeg bare tager alle dem her. Nå, jeg ved, hvad der er galt. Nej. Okay, nu er det helt automatisk. Og helt optimalt også. Fordi den laver 30 minutter, og den, ja. Den tager 30 minutter. Nej, jeg troede, jeg skulle tage nys. Men altså, hvis jeg bygger... Det er dyrt jo. Sådan der. Hvad var det nu, det kostede at lave sådan en her? Og sådan en her. Skal jeg have en af det her?
var det lige, der gik ud? Det var smelteren, tror jeg. Ja. Det er heldigt, jeg har 100. Sådan der. Kan du ikke bare lige lave det der lige nu? Indtil at... Hvis jeg sætter den her først. Og så den her. Jeg skal have rods. Jeg har intet af det. Nu fortsætter du bare. Jeg har ingen plates. Så hvis du så laver ingots og rods, de har ikke noget strøm. Jamen altså. Kan... Sådan der. Det ser nice ud. Det er allerede satisfactory. Det er skrevet på noget bladeopsamling. Blade. Hvad er det? Sulfur. Unknown chemical element collected. This non-metallic and multivalent element seems to be present only in a solid state, and exhibits a most pungent smell. It is fortunate fixit helmets are of such high quality. Store this potential resource for later use.
Svampe. Ej, jeg er stok. Er der ikke et eller andet, jeg kan trykke på? Load. Så går vi lige lidt baglæns. Det er dejligt. Jeg ved, hvornår den er gemt, så. Ej. Unknown. Jeg gider ikke høre den der igen. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke sidder fast igen. Nu er lige sluttet. Nå, det tænker jeg, at det var det for den her video. Så tak for denne gang, og husk at like og subscribe, og tak for det. Hej hej.